Fint noget, Martin. Velkommen til toppen. Det er skide flot, det her. Du kan se, at Bjarne kommer nu, så må jeg hellere dreje mig rundt. Kom så, Bjarne, op i skyggen. Du må hellere stoppe her i skyggen. Den er langt efter. Det var en hård stigning. Jeg kunne holde mest puls på. Okay. Jeg havde bare sådan en almindelig åndedræt. Jeg startede ud med 135, og så steg til 150, og så nu kan jeg mærke det her, jeg har det godt med 150. Så fortsætter det. Har du vand? Jeg har ikke haft den sidste. Er I sikre på, at det er Mogens, der kommer der? Ja. Godt. Han nøgne. Så drejer vi ned på ham. Og ser ham komme op. Kom så! Ja! Kom ind i skyggen her, Mogens. Nå, ikke. Kom så ind i skyggen. Det er godt, gamle ven. Ja. Hvad så? Har I spist frokost? Nej. Det er bare noget vand, så er jeg klar. Nå, jeg synes lige, vi skal op og have et billede op i skiltet, inden vi går op og spiser. Det skal vi. Er du klar til det, Mogens? Jeg er ikke engang oppe i toppen endnu. Du Så jeg kan også gøre mere, kom først. er ikke nået op nu, Mogens.